Og de syv små poser. Vi skal på Skivefestival i dag. Vi skal til Skivefestival i dag. Årets første festival. Skivefestival, de har bare sygt lineup. Gilly kommer. Suspekt kommer i dag. Faustix også. Og mod 69 skal jeg spille sådan... Der står på plakaten, vi spiller samtidig. Men de spiller efter mig. Det gør I ikke. Og vi har to scenarier i dag. Enten så skal vi til Suspekt-koncert i aften, men Nick skal stå på Mors i morgen klokken lort. Jeg skal jo være på Mors klokken 6. Eller så skal vi tage med mod 69 til Jallerup fucking marked. Op og se på 12-årige, der lige drej har fået deres første mokai med, eller mor ved det ikke, fordi de skal tatoveres i smug. Alright, jamen lad os komme afsted. Skal vi lige? Hej. Vi ender i en gyde mellem gaden og Vestå. Vi kysser det ene og det andet, og ja, jeg har hans klamme karnevalspik i munden. Det ligner ikke rigtigt, vi er de heldigste med vejret i dag. Jeg tror ikke, altså det ser sådan ud, at der er overskyet. Der er ikke høj sol, 25 grader, men det er også fint nok, fordi... Der er heller ikke en menneske, der kan holde til. Nej, det er det. Jeg har kraftedeme, jeg har spillet i sidste år, der spillede på Nibe. Spillede klokken 14. Der var 25 grader, høj sol. DJ-pulten var så varm, jeg ikke engang kunne stå og spille på den. Jeg stod vildt sådan, du ved, hvis DJ'er, de står og gør sådan her, det gør ikke rigtig noget. Det er bare noget, de leger. Men hvis den oprigtigt er varm, så er det som om, man står rundt på en kogeplade, der er pisse varm. Hvad så? Hvad så? Er det Jallerup Marked i aften? Jallerup Marked i aften. Min turmanager skal stå og bygge... Jamen det overvejer vi lidt, fordi jeg skal allerede, jeg er allerede færdig kl. 17 i Skive, så jeg lige skal bare køre hjem bagefter jo. Så er jeg i Aalborg sådan noget 18-19 jo. Skal vi spise aftensmad på det der kødsted der? Martin? Ja? Gider du? Kan du ikke bare lige svare ja eller nej? Skal vi komme til Aalborg Marked, ja eller nej? Altså... Nej, ja eller nej? Jamen det sjove er faktisk, altså kan vi jo køre sammen alle sammen, for så kan jeg jo drikke. Ja. Øj, så skal begge drikke. Martin, du sender mig en adresse til mig, så kommer vi og henter dig. Det er det, vi gør. Jamen, boys, jeg glæder mig. Ja, hvor godt I skal med. Det gør mig faktisk helt glad. Jamen, det er godt, du er glad. Vi er ankommet til Skivefestival. Meget ambitiøs backstage her. Men vejret er fucking godt, men der regnede hjemme i Aalborg, og der er bare fuld smæk på solen her. Så det er røvlækkert. Vi har ramt backstage'en. Skal vi lige have et backstage review her? Der er lidt lækkert her. Der er lidt mini-chokolade, marabu, skumbananer, frugt, nødder. De har ramt taffelspons. Så der er en pose chips. Der er ikke godt, man skal bruge her. Og selvfølgelig en botte, hvis vi lige skal hygge os lidt. Glæder mig fuck meget. Første festival i år. Kunne tænke på, at det går godt. Jeg har taget fornøjssangen med. Normalt vil jeg ikke spille den, men fordi crowd her til Skive, har jeg sådan fået at vide og kunne se, at det er meget ungt. Og man kan sige, for 5 år siden, da fornøjssangen udkom, der var de altså 11 år. Det var prime Fortnite-tiden, så altså. Vi har taget den med, så må det briste eller bære. Det er sådan lidt det der med DJ, man skulle ligesom føle sig frem i momentet, og man kan jo planlægge i og så meget, men hvis crowdet, det er en helt anden genre, eller en helt anden liga i forhold til det, man har tænkt sig, det var. Så må man lige ændre lidt på det. Vi har lidt backups, hvis det er ellers er. Næste gang, så skal vi bare lige opgraderes til sportsskoler. Det er en faktisk free på pift. Og 69 har en CO2-kanone, det har vi ikke, Nicky. Fuck, sker der? Investering. Jeg troede, du havde bestilt det. Au, for helvede. Giv mig lige firmakortet. Yes! Super! Er du klar? Årets første festival. Let's get it! Hvad så, Skive? Så skal vi knippe Skive! Vi spiller Fortnite. Det har været en kæmpe fornøjelse at spille for jer i dag. Skive Festival var fucking sindssygt. Det var fedt.
God fest. Taget betragtning af, det var godt smadret fra klokken tidligt om... jeg var første act på festivalen, basically. Plus, der regner lige til at starte med. Så var det altså over al forventning. Fucking sindssygt. Skive, du er lækkert spil for jer. Jeg kommer gerne igen næste år. Nu skal vi til Aalborg. Vi skal mødes med Martin. Han har aftensmad, og så skal vi på Hjalp Marked. Kæmpe skud til Skive Festival. Deres crew og sådan noget, det var... Det var sådan en fornøjelse. Jeg elsker sådan en lokal jysk festival. Ja, man kan godt mærke, der er sammenhold. Der er fucking sammenhold. Energien er god. Nej, du skal fjerne det, ikke filme det, selvom jeg sagde film. Du fjerner det kamera, der smadrer dig lidt, og det lige nu. Du larmer hele Aalborg, din skvat. Vi har det, den der Nice to Meet You. Hvem betyder det? Gin Hash med... Nej, det vil jeg ikke have. Jeg kan godt lide, at du begynder at filme det. Martin er kæsen i dag. Nej, jeg prøver bare at spørge for en fucking drink. Hvor fuck er min drink? Men fuck, hvor fedt du har. Nå, okay, god snak. Så giv hun kraftet. Så sparer Martin i der. Og så en vodka juice. Skal vi lige se, hvordan den konkurrerer, den her? Den er faktisk fin. Hun er faktisk flot. Hvorfor er lige en breezer inde der? Kan man ikke rulle ned her og spørge, om man får en med? Yes! Så er vi her, fandme. Winner, winner, chicken dinner! Jeg skulle lige til. Jeg tager programmet. Nej, se, der var gaverne jo. Mine små røde tyre. Jack, skal vi ikke lige fortælle alle dine følgere, at du er verdens fedeste DJ? Det er jeg glad for. Det er godt. Det er public service, det der. Det vil jeg bare lige fortælle. Det er jeg glad for. Vi skal have bjælk nu. Er det ikke den her bjæsk? Ja. Jeg skal have. Nej. Jeg er chauffør. Jamen, skål. Nej, det går ikke. Åh, skål. Nej, det går ikke. Det smager alt på slåden. Det smager. Ja, nem af. Der kommer gæster. Hvad er det, laver du? Jeg blogger. Hvad streamer du? Eller er det en blog? Jeg blogger, så jeg kan klippe i det. Nå, så jeg kan klippe i det! Det er Janni, og det er Lonny. Det er Nordjylland, når det bedste her. Hold da op. Det... er det de blæser? Jo, ja. Men den er, jeg synes faktisk, at den er god til ham. Det synes jeg faktisk også. Den er faktisk god til ham. Det, jeg føler mig ikke rigtig. Jeg føler ikke, at det er vej på hjælp. Nå, skal du med hjem, eller? Det er faktisk fedt, at vi kan passe samme tøj. Nej, det kan vi ikke. Når der er bedre nordjyske piger. Jeg skal lige bruge for noget hjælp, så udsigt. Jeg har en gammel body faktisk. Jeg lavede noget morgenradio med på et tidspunkt. Gangstar! Hvad for nu? Oh.
Det var ikke meningen det der. Åh, den viber lidt. Ja, Kato kørte ind i din bil. Er han? Ja, ja, så du har fået en ris. Det er løgn. Nej. Har du ikke fået en alarm på din telefon? Det er fucking løgn. Nej, det var ikke rigtigt. Jeg har lige sendt mig en video, han siger, han kørte ind i min bil, så det er ikke min. Bilalarm er udløst. Det er fucking løgn. Højre forkugle fucker. Ej! Hvad? Jamen, hvad for noget? Har Kato smadret min bil? Ja. Faktisk statement. Jamen, jeg sagde også, det var faktisk ret sejt, at en legende har kørt ind i ens bil. Det er sidste gang, jeg har sobrede på indenfor. Jax, du skal ikke spille på Jarlov. Du ender med at stå på scenen. Jeg ender med at stå og spille der. Altså, jeg siger bare, hvad fuck sker der? Hvad fuck sker der? Fuck sker der? Vi ender med at spille på Jarlov. Det er jo hjemstavn, ja. Altså, jeg er nødt til at spille her. Lige så vel som Suspekt altid spiller på Nibe, så er jeg nødt til at spille på Jarlov. Sådan det er jo, sådan det. Fuck, det er jo sjovt, og højere var fucking griner at spille med. Skal vi i byen nu? Skal vi hjem og sove? Hvad skal der ske? Skal vi til mekanikeren? For det er Kato, han har smadret min fucking... Jeg kan ikke dreje min arm så meget, men jeg skal stå på lærret om 2 timer og 54 minutter. Jeg mener det, uden pis. Ja. Vi skal fucking hjem. Jeg er så smadret. Kan I se den der rist der? Kan man se den? Er det ikke lidt svært at se? Det der. For helvede, Kato. Ja, det er ikke så godt. Kan man se det der på? Ja. For helvede! Fuck, han kører hårdt ind i! Nej! Prøv lige replay på den der, vi skal have demo! Gunk! Hvorfor kører så hårdt ind i bilen? Han vil bare gerne hjem. Fuck, man, hele bilen du hopper, man! For helvede, Kato! Det er sidste gang, jeg superballer på indenfor, man! Jeg kører ind i din Skoda nu!